Prøv en lille smule længere op. Bare lidt. Så hvis du ligesom lukker øjnene nu. Ja. Og prøver at trække vejret sådan dybt ind. Hvad betyder ordet hjem for dig? Hjem er noget, som er trygt. Kaboul, les attaques des Mujahideen repris. Har du nogensinde fortalt din livshistorie før? Nej. Vi skal ud. Det er nu. Tsunami to ninja boshi. Min dårlige samvittighed er, at min bror han bliver tilbage. Vi flygtede med de mennesker smule ned. Поехали! Det værste mennesker i mit liv. Har du fortalt Kasper nogle af de her historier overhovedet? Nej. Det tager tid at stole på folk. Det går rundt. Tænk tilbage. Så det er min fortid, og det er jeg ikke flygtet fra det. Jeg har heller ikke lyst. Jeg kan mærke, at der skal ske noget. Der starter jo min historie.